I ser meget utilfreds. Hvad er det? Du gider ikke at gå tur med mor? Og de andre? Er det kun far? Er det kun far, der kan gå tur med? Hvad er det så med dig? Ved du det selv? Hvorfor du piver? Hvor ked er det? Ved du selv, hvad du vil? Nu har du da fået en ny donut, ikke? Du har fået en stor sag. Ja. Den er du da rigtig glad for. Hvad er det? Er det ham faren der? Det er det. Det er fordi, du vil ud med ham. Du vil ud og gå tur med far. Prøv. Du er mors pivefis, er det ikke det? Er det ikke mors pivefis? Ja, du er mors pivefis. Skat, har du givet ham fisk? Nej. Han har altså lige givet mig fisk nu. Men ved du, hvad du har givet ham? Nej. En stærk ost. Det har jeg. Det er derfor, han gerne vil kysse dig. Godt skat. Nej, det er ikke fordi, han kan lide. Han gider ikke gå tur med nogen af os andre. Han gider ikke gå med dig. Ja. Sådan er det jo. Ikke? Mors lille pigebarn her. Det er godt skab. Ja, det var godt. Ja, de siger altså, at hunden må ikke slikke ind i hovedskerne på corona eller noget. Men det kræver lige, du har, ikke skab? Nå, det var det. Nu skal jeg ud og vaske mig i hovedet. Tror jeg. Og have mig en kop tid.